Og vil I blive i Horsens, eller vil I flytte en anden by? Kommer det an på, hvad I finder? Ja, her omkring. Måske lidt vestpå og sydpå. Okay. Måske ikke nordpå. Nej. Fordi Karsten har 2 børn i Tyskland. Ja. Så det skal være sådan, at han Så har han ikke længere væk fra dem. Nej. Kommer de også op nogle gange til Danmark? Ja. Ikke så meget, men de har været. Ja. Men det er mest ham, der tager derned. Ja. Ja, det tager jo alligevel 3 timer til Hamburg, ikke? Ja, det er det gør. Ja. Men nu må vi se, hvad... Altså, ja. Nu kigger vi ikke, før vi har fået solgt. Nej. Nej, det er også det. Jeg har været tæt på 2 gange, nu gider jeg ikke kigge mere. Nej, det er træls, hvis man virkelig håber på, nu skærer det, men så sker det ikke alligevel. Nu venter vi bare. Ja. Og dem, der kommer i dag, det er første gang, de kommer, og jeg ved ikke, de har noget deres eget, de skal have solgt. Ja. Og det tror jeg også. Ja, det tager jo også lang tid. De har ikke engang sat det til salg endnu. Nej. De er først sådan lige ude og finde ud af, hvad de vil. Ja. Det er sådan lidt. Det bruger man meget tid på. Ja, og det er så svært at tage i et hus lige nu. Altså, jeg har da set nogle der, de har prøvet i flere år. Kom ikke af med den. Så det... Det er svært, men det er også derfor, jeg siger, at nu har der været så mange at kigge på den her, og har været så mange, der har været meget interesseret og været tæt på. Ja. Altså, så ryger det jo på et eller andet tidspunkt. Ja. Så må det jo komme. Ja, ja. Ja, det er det, ja. Vi har det jo godt nok. Ja. Så det er heller ikke fordi... I har ikke så travlt med at tage? Nej, altså. Selvfølgelig vil jeg gerne sælge det, jeg skal også nok gå ned i pris, for jeg ved godt, at jeg ikke tjener noget, når de her tider. Ja. Men jeg vil heller ikke bare forære det. Altså, jeg vil ikke bare... Bare for at få det så ikke. Nej, det synes jeg, en eller anden dag skal det nok komme. Ja. Det er da godt. Ja. Ja, det er der næsten 4 år. Igennem ryggen på mig. Ja. Hele kroppen. Men altså, det vil da passe fint lige at sælge på heste mere, og så sælge ejendommen. Så det er nemmere at flytte, når man ikke har så mange heste. Ja, det er det, ja. Hvad med den anden? Fik du den solgt, som Karoline har prøvet engang? Nej, den har jeg nu. Ja. Okay. Nej, jeg var lidt ked af hende, der var meget interesseret i dem begge to. Hun ringede, hun havde fundet en anden. Ja. Jeg havde håbet, hun ville have den anden der, fordi hun passede så godt til den. Ja. Og den kunne godt lide hende. Ja. Men sådan er det jo. Afligt, ja. Men nu er der lidt mere stillestand i det, kan jeg mærke. Der er ikke så mange, der ringer. Okay. Det var lige den periode der. Ja. Jeg synes også, altså mange siger nu, når nu er min hest solgt, det kan være, nu er der råb på, nu har alle fundet deres heste. Ja. Ja. Okay. Ja. Jeg har også været i Tyskland, og der er jo også mange heste, og de er faktisk meget billigere i Tyskland. Er det det? Ja. Nå. Det er lidt sjovt. Altså, alt er jo billigere i Tyskland, og det er hesten også. Men altså, det er også noget med momsen at gøre, er det ikke? Jo, det kan godt være. Ja. Altså, men generelt, man bruger jo ikke så mange penge i Tyskland, og man tjener måske heller ikke så meget som i Danmark. Altså, helt niveauet er jo lidt lavere, så... Ja. Ja. Det var først, og så... Ja. Alle de andre har varmen. Nå. Der er ikke for lov at få varmen. Det er sådan vådt. Vådt koldt. Ja. Og så lukker jeg lige røde ind, fordi den kiggede bare på mig. Jeg ved ikke, hvor mange gange derhen fra folden. Jeg nåede lige at kigge efter en hund. Nej, det gør det ikke. Og nu kommer jeg til at tænke på Voldsbrugs. Er det et fræk? Hvad er det, de er? Jeg vil gerne snakke med drengene i dag. Så hun er ikke pest, hun blinkede ikke. Hun gjorde ikke med halen eller røven til eller noget, men hun vil gerne
Have sat BT ved siden af. BT.